Hvad for en band er du egentlig med i? Ja, der er en af medlemmerne, han er blevet plukket. Ja, men der er en fra Bloodside, der er blevet plukket. Nej, jeg mener det. Der er en fra Bloodside, der er blevet plukket. Den ligger over ved tankstationen. Ja, jeg tror det... Jeg mener det er ham, der ejer banden.